B. Og muligheden for Isuna, der banker den på træværket. Tak skæbne for os. Det her, den clearing, der nu kommer om et øjeblik. Det er altså ikke prangende. Den her. Tobias Salkvist. Direkte ud til Isuna. Fint kørende fra hjørnespark i sæsonen. Robert Skov. Men mod Salkvist. Rochester. Tager den med over til højre benet. Ny mulighed for at smække den ind igen for ham. Der er fire mand derinde, og han ender med at forsøge sig på. Det er mand mod mand. Salkvist. Tværskov. Men han har så ret, den gode Rochester. Tværskov rammer den med låret. Det ser sådan ud, ja. Skov med en hårdt hjørnespark, hættet ind ved forreste stang af Gustav Nilsson. Svensk scoring. Se, hvordan den dykker der. Og dermed bliver tillægstiden også ændret fra de tre, som vi har fået oplyst, til fire. Der er mere at gøre med for OB nu. Robert Skov har også mere at gøre med fra Silkeborg. Gustav Nilsson ligger derinde. Nilsson ved forreste. Silkeborg vinder i Odense. Stille og roligt. Og lægger den ind for føren af Gustav Nilsson. Ryan Johnson Larsen kommer for sent i situationen. Det er ikke hans mand. Det er godt. Formentlig sidste OB-spark. Det her efterår. Den sidste header kommer der. En scoring. OB'erne får et mål. Det er fremragende hættet ind. Den sidder for yderligt til, at Peter Friis for alvor kan klandres for, at den ryger ind. Ja, og en lille succesoplevelse må vi også sige til Ryan Johnson Larsen, som vi bestemt ikke har fået roser.